Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal jeg hjem til min mor. Lige præcis, fordi at jeg skal lige aflevere den her nøgle til min mor. Og så fandt jeg ud af, at den der, det var bare nice. I hvert fald, det føler jeg lidt, fordi at det er lidt specielt. Men jeg skal i hvert fald lige hjem og aflevere min mor og fars nøgle til lejligheden. Og så smutter jeg lige hurtigt over kirkegården her. Det vil være lidt nederne, så pump lidt for langt op. Jeg ved ikke hvor længe eller hvor lang den her video bliver, men nu må vi jo få at se. Fordi at, ja, men yes, sir. Og jeg vil lige til at starte med, så vil jeg sige, at hvis I gerne vil se nogle madvideoer inde på min kanal, så må I meget gerne lige smide et like, fordi at, så det er værd, at jeg tager det op. Det er ved min mors køkken. Der kan I kan også lige skrive en kommentar til, hvis det er, at I skal lave en madvideo. Og hvad det skal hedde, det kan I også lige skrive en kommentar nedenunder om. Så, yes, sir. Men skriv en kommentar nedenunder, hvad det skal hedde. Man plejer normalt at sige, at for eksempel hvis man hedder Rasmus Brohave, så hedder det Brohaves Køkken. Så yes, men som sagt, jeg er lige på vej ned til mine forældre med min nøgle. Og så er der flag. Og se, der må være rimelig godt et godt stykke vej, men jeg vil i hvert fald sige, at den her video er ikke sponsoreret, ikke betalt, ingenting, så yes, men det er bare lige sådan en rimelig video, hvor jeg sådan skal ned med min nøgle til min mor og far. Og så vil jeg jo i hvert fald lige komme med den konstatering med, at hvis jeg skal lave et madprogram på min kanal. Jeg ved godt, der er mange, der har lavet det. Blandt andet Rasmus Brohave. Og og Ronny Skov har lavet det på hans kanal også. Og jeg ved også godt, at IQ Miller har lavet det, og ja, og mange andre YouTuber. Så nu tænker jeg, at det var nok en god idé, at jeg lavede lidt, eller måske min egen, sådan hvor jeg fandt nogle opskrifter og lavede noget på min kanal. Og men hvis I synes, at jeg skal lave en madvideo, husk lige at smide et like. Øj, hvor jeg hikker. Og hvis og kommentere nedenunder, hvad programmet skal hedde. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan tage det op. Det kan selvfølgelig hedde Dennis K's køkken. Eller et eller andet andet. Det vil i hvert fald være meget defektivt, hvis det er, at det hedder Dennis K's køkken, fordi at det er jo godt nok på min kanal, ikke? Så nå. Men nu er jeg snart hjemme hos mine forældre, så tusind tak, fordi I så med. Det sætter jeg stor pris på. Husk at følge mine sociale medier, som jeg linker lige hernede under. Husk at
gå ind og tjek mine venner, som også har været med på min kanal. De ligger jeg, dem ligger jeg herinde under, lige nedenunder nemlig, og ind på videoen. Og med det sagt, så må I have en fantastisk god dag. Nu skal jeg i hvert fald lige hjem til min mor og far og chille lidt, måske minimum. Og jamen, så må I have det rigtig godt, til vi ses igen lidt senere. Og ja, men indtil da, så må I passe rigtig godt på hinanden og alle de ting. Så, og husk, at hvis I har tænkt jer at gøre de ting, så skriv det lige hernede i kommentarfeltet. Og ja, så tager jeg nok op. Og like endelig, og subscribe endelig, fordi så får I at se, hvad der sker, når jeg rammer 300 subscribers. Og jamen, og så husk lige at trykke på klokken, og så får I en påmeldelse om, at min næste video er på vej, eller min, der er en video op. Og med det sagt, så tusind tak for at I smed. Kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej.